Men altså, så gider han at lege med dig, hva'? Det er ikke så tæt, han gider det. Den gamle dreng der. Tak for det. Jeg kan bare komme med herover på den anden side af bakken og se. Det er simpelthen blevet så fedt i bækken. Det skal I bare se. Kom, dreng, op her. Så ser alle bladene, der bækken går derfra, ikke? Og normalt så kører den vej derover. Derover bagved. Som I kan se derover, ikke? Men så fordi der kommer alle de blade her og alt det her i tidens løb, så har det simpelthen lavet sådan nogle gange. Det ser rigtig fedt ud. Synes jeg. Det er sgu hyggeligt. Og så med hans her.